Nu står vi her ved glasburet. Kan du fortælle, Trine, hvad det her glasbur bliver brugt til? Ja, det er altså egentlig er glasburet jo et øgenavn. Det er faktisk tænkt som et afdelingskontor, og som et sted, hvor de indsatte og de ansatte de kan mødes og socialisere, og som et centralt sted for det, der man kalder den dynamiske sikkerhed. Så var den sikkerhed, der opstår, fordi de indsatte og de ansatte de kender hinanden og har tillid til hinanden. Og hvad er problemerne med den måde, det er blevet udformet på i forhold til de intentioner, der var? Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at det nødvendigvis er et problem, men man kan sige, at arkitekternes oprindelige intention, det var, at det skulle være en åben skranke, så det her rum blev et sted, hvor man kunne mødes, og hvor man kunne have et uformelt samvær. Man kunne måske spille kort eller tage en kop kaffe sammen. Og i sidste øjeblik, så er det så blevet ændret til, at kriminalforsorgen simpelthen besluttede sig for, at det var for farligt at have en åben skranke, at det kompromitterede fængselsfunktionærernes sikkerhed for meget. Og derfor så valgte man så at lave en løsning her med sikkerhedsglas i stedet for en åben skranke. Og hvad giver det for nogle problemer? Man kan sige, at det giver de problemer, at det er meget vanskeligt for det her rum at fungere som et uformelt mødested, fordi den uformelle kontakt, der skulle have været mellem de to grupper, den er meget svær at etablere gennem et tykt sikkerhedsglas som det her. Det er faktisk stort set lydtæt, så det vil sige, at de små uformelle samtaler, de har svært ved at finde et sted. Og samtidig siger mange af fængselsfunktionærerne, som jeg har interviewet, at det er rigtig svært for dem at føle, at de rigtig er til stede i rummet.